kigget lidt på mine modstandere, og han har en akavet stil, så jeg glæder mig til at se, hvordan de ting, jeg har arbejdet på, kommer til at virke imod ham. Jeg ser især frem til at komme ud og repræsentere mit land. Det er jo ikke første gang, jo. Jeg har gjort det et par gange, og det er den fedeste følelse hver gang. Altså, der er ikke noget, der slår Danmark mod Sverige. Altså, det er der ikke. Come on!
tilbage, vi stopper kampen. Så vinder det blå ringhjørne i anden runde. Jan Aronin!